Hej, velkommen til Fjernsyn 3. Mit navn er Kåre Gren, og jeg er din vært i dag. Danmark har nu oplevet den næststørste epidemi siden coronavirusen. Denne nye epidemi bliver kaldt COVID-20. I dag har vi en, der er smittet. Hvordan føler du symptomerne? Du har det ikke rart. Forstår man det? Så jeg lige en mand blive spist på live-tv? What the fuck, man? Jeg har en idé, dreng. Jeg har en idé. Dreng, zombie! Jeg har den. Hey gutter, der er nogle flere derhen. Det er sgu da fucking nemt. Det er så nemt sgu da. Altså, Vi er bygget til det her. ja. Altså, fuck. Altså, jeg tænker, jeg skal lige have noget mere mikrofon, men Tænker du, vi kan gøre det senere? Ja, det tror jeg faktisk godt. Senere i dag? Oh shit! Okay, fuck. Ja, tak, mand. Ja. Nå. Drenge! Fuck! Holy fuck! Holy, okay. Hey. Fuck, glem dig lige. Det gør der med det der. Det kunne kraftedeme ikke mene det der. Vi bliver sgu da nødt til at gå herfra, mand. Jeg må kraftedeme ikke derud. Altså det må du fucking til at gøre, det gider jeg ikke. Så vigtigt er det måske heller ikke. Nej, det er nok ikke. Altså ikke kun lige. Det er sgu heller ikke. Det er fucking nemt her, dreng. Kom on, mand. Det er fucking nemt. Okay.